Vi starter traditionen tro med 1 minut til hvert parti. Fri taletid. Udnyt den. Det er, hvor den tilfældige lodtrækning har gjort. Det er Inuit Ataqatigiit, der ligger ud. Så værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Ja. Mange tak. Og velkommen til, både til seerne og til lytterne, men også til dem, der er herinde. Vi er jo i hård konkurrence med et fantastisk vejr udenfor, så det er rigtig rart at se så mange mennesker, der støtter os. Der er jo få dage, til vi skal til valg, og det er et rigtig vigtigt valg, og det er ikke ligegyldigt, hvor man sætter sit kryds. Fra Inuit Ataqatigiit, der har vi 4 medlemmer. Vi har Johan Lund Olsen, vi har Karo Thomsen Fleischer, vi har Mutti Borup Egede, og så mig, Aya Chemnitz Larsen. Vi går til valg på selvstændighed, men på et bæredygtigt grundlag. Vi er ambitiøse omkring vores arbejde i Folketinget. Vi har opnået rigtig store resultater, og det vil vi blive ved med at gøre. Vi tror rigtig meget på, at vi skal have genskabt troen på Grønland, også i forhold til udlandet. Vi skal have genskabt interessen for at vil investere i vores land, fordi det er med til at sikre, at der er råd til en tryg barndom, der er råd til en værdig alderdom, og det sikrer os, at der er jobs til vores arbejdsdygtige, og det sikrer, at folk har lyst til at blive her, og folk har lyst til at komme tilbage igen. Det er det, der er rigtig vigtigt for os. Vi vil gerne række hånden ud til den anden kandidat, som også kommer i Folketinget. Vi håber jo på at få en plads. Vi tror, det er rigtig vigtigt, at vi er et samlet folk, fordi et samlet folk er et stærkt folk. Tiden er gået. Ja. Vi blev lige lidt snydt af vores fine stopord her, der gik lidt i stå, men de næste 60 sekunder er jeres. Atassut, værsgo. Tak skal du have. Atassut går til valg på et konstruktivt rigsfællesskab. Vi går til valg på et positivt samarbejde i rigsfællesskabet, og det vil vi gerne være det ene parti til at repræsentere. Vi går til valg på, at statsansatte får lige vilkår her i Grønland. Vi går til valg på at skabe en investeringsfond, et samarbejde mellem Grønland og Danmark for at skabe arbejdspladser her i Grønland. Vi går til valg på at fjerne grænsehindringer, det vil sige, at det skal være nemmere at flytte internt i rigsfællesskabet. Vi skal have et godt forhold til hinanden på et oplyst grundlag. Derfor vil vi arbejde for blandt andet at skabe bedre samspil i rigsfællesskabet og bedre information internt. Så vel Atassut. Tak. Meget fornemt. Så gør vi klar til de næste 60 sekunder, der er til jer fra partiet Naalak. Værsgo. Mange tak. Kære vælgere, partiet Naalak stiller op med 2 kandidater til Folketinget. Dan Rasmussen, Per Rosing Petersen. Vi stiller op med sloganet et folk, et pejlemærke. Inuit Ataqatigiit Naalak vejen mod øget selvstændighed. Vi stiller op for Grønland, fra den lille bygd til den store by, og for vores landsmænd i Danmark. For tilsammen er vi et stærkt Grønland. I vores valgprogram lægger vi vægt på blandt andet, den såkaldte tilskud skal ændres til en afgift. Hjemtagelse af udenrigspolitikken. Vi vil gerne fokusere på forsvarsområdet, på de grønlandske sæder i NATO og Arktisk Råd, og vi lægger stor vægt på, at de omdiskuterede oprydninger på gamle militære baser. Vi glemmer ikke vores landsmænd i Danmark. Tak. Godt valg. Meget fint. Næste parti er Siumut. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Mange tak. Kære vælgere, kære seere, kære lyttere. Siumut er et arbejderparti. Siumut går til valg på tryghed og udvikling. Siumut betyder fremad. I Siumut er vi ikke anti-udvikling, fordi ligesom alle andre har vi brug for jobs, indkomstsikkerhed, udvikling og nye forretningsmuligheder. Derfor en stemme på Siumut er en stemme på udvikling. Folketinget er langt væk fra Grønland, men det ting, der bliver besluttet i Folketinget, har stor betydning for vores hverdag i Grønland. For vores fiskere omkring sydfartsregler, for vores retssikkerhed omkring retsvæsenet. Derfor er det stadigvæk meget at arbejde i Siumut. Siumuts kerneværdier er lige med udvikling og tryghed. Derfor en stemme på Siumut er en stemme på udvikling, og jeg kommer her i dag med arbejdstøj. Tak.
Meget fornemt. Rosinen i pølseenden, men ikke mindst, det er partiet Demokraterne. Værsgo, ordet er jeres. Mange tak. Demokraterne i Folketinget får have indflydelse på områder, der drejer sig om Grønland. Det er vigtigt, at vi er til stede i Folketinget og tager arbejdet seriøst. Vi vil arbejde for et styrket samarbejde i Nordatlanten. Ved vi samle de 4 mandater, står vi stærkere og mere ligeværdigt over for den danske stat. Demokraterne viser, at vi kan samarbejde. Det kan vi også i Folketinget. Vi vil bruge vores indflydelse til at sikre økonomisk fremgang på Grønland. Der skal oprettes en investeringsfond, som skal sikre udviklingen af den grønlandske infrastruktur. De grønlandske virksomheder skal tages med på erhvervsfremstød, når den danske stat rejser ud i verden. Dette skal sikre, at vi også i fremtiden har råd til velfærd. Grønland skal have sin egen forsvarsuddannelse, så grønlandske søfolk i fremtiden kan deltage i patruljering og redningsaktioner i de grønlandske farvande. Men frem for alt vil vi knokle for, at Grønland bliver betragtet som en troværdig og stabil samarbejdspartner. God debat.